Hejse alle seere. Jeg er Oliver. Og der er en indermand, der kigger på mig. Åh godt, han er væk. Og det regner. Og det er net. Jeg tror, jeg indstiller klart. Første dag. Og nu. Klart. Er der flere monstre? Godt. Så kan jeg lige lave mine døre. Der. Bumme bum. Bumme bum. Oh no. Sådan. Så er vi på igen. Så er der indermens, så er der indermens. Hello indermens, så er der indermens. Indermens. What? Der ligger noget gemt. Der ligger sådan nogle gemt. Så ligger der mange ting gemt. Da-dam. Enderman. Der er en enderman. Hold op, det er noget om det her. Nå. Kiste. Nu skal jeg ind og finde kisten. Kiste. En elderman. Der er indermand. Der er en indermand. Det er det sjovt. Jeg tror, vi stopper min video her. Men hej hej.